side 2. Ah! Undskyld, jeg kom for sent. Hvad fanden laver du, din lille uforskammede unge, mand? Hvad fanden laver du, din store idiot? Vil du ikke se, jeg står her? Sku da dig, der står i vejen, din lille lort. Se ikke, der gør det rammer skidt, hva'? David sad og holdt vagt ved. Hvorfor må du tage din telefon, når jeg ikke må? Det er fucking uretfærdigt. Ja, det vil jeg slet ikke høre på. På kontoret lige nu. Vil du tage en kaffe, Alicia? Jo, tak.